Hej alle sammen, og rigtig mange og velkommen tilbage til min kanal. Som I kan se, så har jeg fået min gamle intro tilbage, fordi jeg savner bare tiderne. Det er så lang tid siden, jeg sad og filmede. Og det kan man sige, for jeg allerede har fået langt hår, what the fuck. Okay, men i dag, der skal jeg i hvert fald lave en live update. Fordi jeg tænker, at I alle sammen rigtig godt vil have, det ved jeg ikke, om I vil have, men det håber jeg, en update på mit liv lige nu, fordi jeg har seriøst ikke filmet i, jeg ved ikke, hvor lang tid. Og så sad jeg og så mine gamle YouTube-videoer, og var bare sådan der, hvorfor er det, jeg ikke har filmet i 2 måneder? Det er der også nogle grunde til, men jeg var bare sådan der, jeg vil så godt starte igen, fordi ja, jeg sad bare og så mine gamle videoer, og så blev jeg helt forelsket i det her YouTube-univers igen, og så var jeg bare sådan der, okay, nu planlægger jeg bare videoer, og nu planlægger jeg bare mine arbejdstider, og nu kommer jeg in the game igen. Så i dagens anledning har jeg lavet en lille kop te, og det er den der jordbær-te fra Pickwick, fordi det minder mig bare om dengang, jeg gik sådan der på fritidsklub, eller nej, fritidshjem, i der gang, man gik i anden klasse. Og minder. Og så har jeg bare taget honning i, fordi te med honning, det er bare det bedste. Jeg har faktisk lige været syg, så det er måske derfor, min stemme er en lille smule mærkelig. Og det skal også lige siges, at hvis lyden er dårlig, ikke? Så det er fordi, jeg lige har opdaget, at der ikke er mere batteri på min mikrofon. Og jeg skal lige have skaffet nogle af de batterier, fordi jeg har ikke flere af dem. Wow, det er godt nok lang tid siden, jeg lige har været YouTuber, kan jeg godt føle. Men det får jeg skaffet til de næste videoer, der kommer. Så ja. Jeg har egentlig ikke forberedt den her video, fordi jeg vidste ikke helt, hvad der var forberedt. Fordi, ej, det er så mærkeligt at sidde og filme sådan der. Det er så mærkeligt at sidde og snakke til min kamera igen. Og der er sket så meget i mit liv. Sidste video, det var en sønderlig video. Den sønderlig kampagne, jeg havde sammen med Villas der. Og ja, det er faktisk på lørdag, der er det der sønderlig Splay Academy, hvor at 100 af jer, I kommer op, og så skal I møde os og sådan noget der, og snakke om YouTube, og der er nogen, der kan vinde en kontakt, det bliver mega vildt faktisk. Så jeg glæder mig faktisk virkelig meget til at møde jer. Og på lørdag, der er der også The Voice at Dirt, og det glæder mig så meget til. Fordi jeg ved ikke, om I kan huske, at jeg vandt jo en pris for The Voice 2016. Jeg vandt årets gennembrud. Men det havde jeg bare lige fuldstændig glemt, og så var jeg sådan der, what? Og så havde jeg jo endnu en god grund til ligesom at starte igen. Fordi jeg bare tænkte, okay, jeg sidder herhjemme med 3 priser. 2 Kulturen-priser og 1 The Voice-pris. Den tror jeg altså ikke, så der er så mange, der har. Så var jeg bare sådan der, jamen det er jo det her, jeg elsker, så der er ingen undskyldning for, at jeg kan komme i gang. Hvorfor er det, jeg føler, at der er nogen inde i mit hus, når jeg er alene hjemme? Jakob? Ja? Nå. Ja. Jeg er gået i 9. klasse. Jeg har startet i gymnasiet. Jeg går i 1. klasse. Og det har jeg fået mega mange spørgsmål om, så det tænker jeg bare lige vil snakke lidt om. Jeg går på Niels Brock Innovation, hvis der var nogen, der skulle være sådan interesseret. Og det ligger inde ved Forum Station, fordi det er altid sådan der. Der ligger sygt mange Niels Brock'er overalt, føler jeg, inde i København. Så folk er altid sådan der, nå, hvad for en? Og så siger jeg, nå, den, det er den med Forum, og så er de sådan, nå, ja, okay. Så ja, det er midt inde i byen, faktisk, sådan der på Frederiksberg. Mega fedt. Og jeg er kommet i en rigtig god klasse, eller vi hedder bare hold 19. Og det er stille og roligt. Jeg var jo sådan lidt bange for at starte, fordi jeg var sådan lidt, hvad har folk hørt om mig, og ja, altså jeg var jo lige så nervøs som alle andre, men sådan, jeg havde det bare sådan lidt, oh nej, fordi skoletid, det er jo også privat tid. Så jeg var rigtig bange for, at jeg ligesom ikke at blive betegnet som en privat person derhenne, men at jeg stadig var ligesom lysemassen derhenne. Og jeg er jo også lysemassen, men sådan der, der er ikke nogen, der sådan spurgt om noget eller noget indtil videre, så det er meget fedt. Så jeg føler mig bare som en, ligesom alle andre, og det er mega fedt, synes jeg. Og så er det et handelsgymnasium, så der er rigtig meget med sådan noget business og virksomheder, og det her med at være selvstændig og marketing og alt muligt, og det er jo lige mig. Altså sådan der, alt giver mig mening nu. Sådan der, jeg skal ikke sidde og analysere folkeviser for 1400, eller ja, tallet et eller andet i dansk. Nu snakker vi om, hvilke ting der er oppe i medierne, og hvad der er relevant, og hvad og sådan noget, så det er mega fedt. Jeg er virkelig, virkelig glad for det, så ja. Men alt er stadigvæk sådan virkelig, virkelig meget nyt, sådan der, og jeg kender ingen ud over min rigtige klasse, sådan der. Jeg ved ikke engang, hvem der er 1., 2. og 3. g'er. Jo, så går Emilie jo. Og Frederik er faktisk også lige startet i 3. g. Så det er mega hyggeligt. Nå ja, og så er der snart Guldtuben, og det glæder mig sindssygt meget til. Min ledsager til Guldtuben er der måske nogen, der er lidt spændt på at høre, hvem det er, og det er Maja. I kender nok Maja alle sammen. Hun er min rigtig, rigtig gode veninde, som også har været lidt med på kanalen i nogle vlogs og sådan noget der. Så hende tager jeg med, og jeg glæder mig helt sindssygt meget. Vi skal også til koncert i morgen. Vi skal ind og se Cosmos Midnight, og jeg glæder mig sindssygt meget. Jeg overvejer lidt at vlogge i morgen. Der er faktisk en del, der har spurgt sådan, hvordan har du det med, at du ikke er nomineret og sådan noget der. Og der har jeg det bare sådan lidt med, at jamen, den havde jeg jo godt set komme, at jeg ikke blev nomineret. Også bare fordi, at jeg har allerede vundet. Okay, det lyder sådan der. Men det, ja. Yeah. Men jeg sidder jo allerede med dem her hjemme, som jeg er
utrolig taknemmelig for og mega glad for. Så jeg føler lidt, at jeg har opnået det der. Jeg har ligesom stået på scenen og været sådan der. Tak til alle dem, der har stemt. Du ved, jeg havde også godt set den komme, fordi jeg havde ikke rigtig lavet noget i år. Jo. Ja, jeg glæder mig i hvert fald til showet. Det plejer altid at være mega fedt. Også til at møde alle jer derude. Jeg håber, at der er mange af jer, der kommer og ser os på Den Røde Løber. Og ja, jeg har planlagt en masse videoer. Blandt andet min acne-video, som har været mega sådan der. Eller, den er jeg faktisk i gang med at planlægge, fordi jeg skal have en medvirkning til. En dame, der hedder Shirley, som ejer noget, der hedder biopeeling. Og hun har hjulpet mig rigtig meget igennem den her svære tid med min acne. Så hende mailer jeg lige lidt frem og tilbage med, hvornår hun kan møde, så vi lige kan filme et indslag til min acne-video. Men den kommer jo, og det lover jeg, og det har lovet jeg i så lang tid. For der er rigtig mange, der har sagt, ej, hvor har du fået en fin hud. Og tusind tak, det har jeg virkelig også sådan der. Eller, okay, den er ikke perfekt, vel? Nu har jeg også foundation på og sådan noget, men sådan, hvis man tænker på førhen, så har den været virkelig, virkelig slem, og der er faktisk rigtig mange, der har spurgt mig sådan der, hvordan er du kommet af med din grimme hud? Grim, okay. Hvordan du kommer af med din uren hud og sådan noget der, og din akne og sådan. Og du ved, jeg laver en hel video om det, som I så kan se, så det skal I bare glæde jer til at lige vente 2 uger til eller sådan noget der. Men ja, kort svar, så har jeg været på isotretinoinpiller, som var fucking hårdt, men jeg kan ikke hjem det. Yes. Størstedelen af, at jeg heller ikke har lavet videoer i 2 måneder, er fordi, at der er sket nogle ting i mit privatliv, som har været lidt hårde for mig. Jeg har mistet en del venner, og det er ikke fordi, at vi alle sammen er startet et nyt sted. Det er bare fordi, at der er gået nogle ting op for mig, og jeg vil i hvert fald sige, at 2 piger, som har været en rigtig stor del af mit liv, det er Silja og Angelica. Dem har jeg ikke kontakt til længere. Og jeg gider ikke at sidde her og udstille nogen, men det vil jeg bare lige sige, fordi det har været en rigtig stor del af mit liv, og derfor følte jeg, at I fortjente at vide, at jeg ikke har noget at gøre med dem længere. Og det har været rigtig hårdt for mig, og det har været nogle lidt hårde måneder, eller en hård måned, men jeg er kommet igennem den, og ja, nu skal vi ikke snakke mere om det, fordi så bliver jeg bare rigtig ked af det. Jeg er mega glad for, at jeg endelig er kommet tilbage på YouTube, og jeg er så klar til at begynde igen, og jeg glæder mig sindssygt meget til at lave en masse fede videoer. Jeg har generelt bare savnet at lave de videoer, jeg har lavet i 2016, sådan der, hvis jeg går tilbage på min kanal. Jeg var så aktiv, jeg kan bare huske, at jeg havde nærmest videoer op hver tredje, anden dag. Dengang gik jeg så også lige 8. klasse, der var der ikke, det var ikke så hårdt skole, men sådan, nu hvor jeg går i gymnasiet og sådan noget der, jeg har bare, altså det er bare gået for mig, at jeg skal bare prioritere og planlægge min uge, så kan jeg jo sagtens lave det, jeg elsker, ikke? Men ja, jeg har været lidt nede i kulkælderen, og jeg har mistet nogle venner, og fået rigtig mange ting at vide, som jeg sgu ikke lige havde set komme, men ja. Jeg håber at få en masse nye skønne venner og sådan noget på, og møde en ny masse nye mennesker på min nye gym, så det er jo, så er det ud af verden, og nu skal vi bare være glade, ikke? Min bog, okay, lad os lige snakke om det. Shit! Hvor er der meget, der skal laves? Okay, jeg havde aldrig tænkt, at der var så meget, der skulle laves med en bog. Jeg har været i gang i et år, og de sidste halve år har været, eller siden december 2017, har været mega tough. Shit, hvor har der været mange sådan der skrivninger og korrektur og frem og tilbage og alt muligt. Og lige nu er jeg i gang med at hente godkendelser ind for alle, der er med i mine bøger. Og det er altså også lidt svært, fordi at jeg skal skrive rundt til alle, og vi snakker om over 20 mennesker næsten. Fordi at jeg har rigtig mange sådan af mine folk fra min gamle skole og sådan noget der, som jeg sådan har med på billederne. Sådan. Det får jeg se. Men ja, så dem skulle jeg indhente godkendelse for, det havde jeg egentlig gjort af det hele. Men så fordi de er under 18, så nu skal de have alle deres forældres, og det tager så lang tid. Fordi min bog, den skulle rigtig have sendes i tryk her for... Okay, det er hvad? Det er onsdag i dag. Og den skulle rigtig have blive sendt til tryk i mandags. Men ja, nu skal vi lige have de her godkendelser til, ja, klar og alt det der. Det tager lige rigtig lang tid, men jeg håber, at den kan komme ud der den 12. oktober. Og når jeg har fået dato på det, den udkommer i alle butikker den 12. oktober 2018, og jeg glæder mig så meget. Jeg glæder mig så meget til, at ja, den endelig er ude, og der er så mange ting, jeg ikke har fået fortalt. Og der er et kapitel i den bog, der hedder Det, jeg aldrig har fået fortalt. Og det er ligesom... alt det, som jeg aldrig har fået fortalt. I kan faktisk allerede forudbestille den og se, hvordan den kommer til at se ud, sådan der selve forsiden inde på Saxo, ved jeg. Men hvis I bare søger på Untitled Louise Madsen, så kommer der en masse sider op, som sælger min bog, hvor I så kan forudbestille den. Ellers så har jeg bogture i efterårsferien, hvor jeg kommer rundt. Og i starten af efterårsferien er jeg på Sjælland, og så i slutningen af efterårsferien er jeg på Fyn og Jylland. Så jeg glæder mig rigtig meget til at komme rundt og signere bøger for jer, og...
Så jeg glæder mig rigtig meget til at komme rundt og signere bøger for jer og møde alle jer. Og det bliver så, altså ærligt, det er en drøm, der går i opfyldelse. Så ja, jeg ved egentlig ikke, om der var særlig meget mere. Hvis I har nogle videoforslag, eller hvis I har tænkt på nogle videoer, jeg kunne lave, eller nogle videoer, jeg rigtig gerne vil se fra min side af, så endelig skriv det ned i kommentaren, fordi så kan jeg sådan rigtig kickstart igen godt. Kæft, jeg har savnet det her. Så ja, tusind tak, fordi I så med. Jeg håber selvfølgelig, at vi ses i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej!